Når du skal vælge et nyt gulv, er det vigtigt både med kvalitet, design og komfort. Hos Quali har vi samlet et bredt udvalg af gulve. Alle med fokus på slidstyrke, æstetik og holdbarhed. Uanset om du er til det klassiske egetræ, det moderne klikvinyl eller naturligt linoleumsgulv, så har vi gulvet til dig. Mange af vores gulve har kliksystem og er nemme at montere. Langt de fleste af dem er også velegnet til gulvvarme. Er du i tvivl om farve eller overflade på dit nye gulv, så kan du med fordel bestille en vareprøve, så du kan sidde derhjemme og mærke og se kvaliteten. Vi har også alt det tilbehør, du skal bruge for at montere et gulv. Alt lige fra underlag, lim, spartel og monteringsværktøj. Det hele kan bestilles og leveres direkte til døren. Har du brug for hjælp til montering af dit nye gulv, så tilbyder vi selvfølgelig også professionel gulvlægning igennem vores pålidelige samarbejdspartnere. Find dit nye gulv hos Quali.dk, hvor kvaliteten gør forskellen.